Velkommen til FIMEC. FIMEC er din seriøse samarbejdspartner, når det handler om plast og finmekanik. Vi fremstiller plastdøbeforme til mange formål, til priser og en kvalitet, der gør FIMEC konkurrencedygtig på det globale marked. Vi fremstiller forme til produktioner med potentielt højt volumen, fra bløde forme over aluminium til hærdet. Vi dækker hele spektret. FIMEC benytter plast som det foretrukne materiale. Plast har særlige kvaliteter, og materialet giver enestående muligheder for at skabe detaljer. Derfor er plast unik til fremstilling af reservedele. FIMEC fremstiller enkeltdele til maskiner og apparater efter tegning eller fra defekt komponent. Vi udfører reservedele i plast eller metal. Plast har styrke og holdbarhed, så det er et godt økonomisk alternativ til dyre metalløsninger. FIMEC benytter avanceret 3D CAD-CAM og præcisionsstyret CNC i processerne. Vi har løst mange tekniske udfordringer med vores know-how og ekspertise inden for formfremstilling og plastproduktion med et fejlfrit og solidt resultat til tiden, til prisen og i høj kvalitet. Vi er leverandør til et bredt udsnit af dansk industri og har leveret løsninger til førende virksomheder i ind- og udland. Så har du behov for specialistrådgivning i forhold til plastsprøjtestøbning, er FIMEC din oplagte samarbejdspartner. Sammen finder vi en løsning, der passer til netop dit projekt. Bare ring. Du er altid velkommen hos FIMEC.